Hej. I dag skal vi snakke om hunde, som lugter. Hunde kan lugte rigtig mange steder fra. Og for at finde ud af, hvorfor hunden lugter, så starter man med at finde ud af, hvor den i det hele taget lugter fra. Et af de hyppige steder, som hundene kan lugte, det er inde i munden. Sådan er dårlig ånde. Hunde kan også lugte fra ørerne, hvis der for eksempel er øregangsbetændelse. Og huden og pelsen kan lugte, hvis der er hudbetændelser eller sår osv. Huden og pelsen kan også lugte, hvis hunden har været ude og bade i noget plørevand, eller rullet sig i en rævelort, eller et eller andet, som ikke lugter godt. De fleste ejere af hunde er ikke i tvivl om, hvis deres hund lugter anderledes, end den plejer. Men når man er ny hundeejer, kan det være en god idé at snuse sin hund forskellige steder for at finde ud af, eller i hvert fald få en fornemmelse af, hvordan hunden den plejer at lugte under normale omstændigheder. Og der er det at stik næsen hen i nærheden af, hvad der lugter, og få en fornemmelse af, hvordan det lugter. Og der skal man selvfølgelig have for øje, at vi snakker hunde og ikke mennesker, så der dufter forhåbentlig ikke for meget af parfume og sæbe og blomstervand på hundene. En hund, den lugter i et vist omfang af hund. Nogle hunde kan have et meget produktivt tarmsystem, og det kan gøre, at de lugter fra bagenden i kraft af, at de prutter. Om ved endetarmsåbningen har hunde to analkirtler, som udskiller et ildelugtende sekret, som lugter. Det lugter meget karakteristisk, og det lugter meget skarpt og grimt. Og det giver tit anledning til lugt fra hunde. Hvis du pludselig lægger mærke til, at din hund begynder at lugte anderledes, end den plejer, så kan det være en god idé at tage en snak med din dyrlæge i forhold til at finde ud af, hvor lugten stammer fra, eller hvorfor din hund pludselig begynder at lugte.